Nu skal du forestille dig, at du står inde i en skov. Forestil dig skovens lys, dufte og lyde. Denne her øvelse går ud på, at du skal forestille dig at være et stærkt egetræ. Så du skal forestille dig, at du skyder rødder, dybe rødder, langt ned i jorden. Så start med at tage en dyb indånding ind gennem næsen. Og udånd og mærk begge dine fødder. Forestil dig, at du slår rødder. Bøj så det ene ben og sæt din fod højt op på inderlåret på det strakte ben. Det er også okay, hvis du ikke kan få den helt op til låret, så eventuelt sæt foden ved knæet, hvis du bedre kan holde balancen der. Sam så dine håndflader foran brystet. Og find et punkt, du kigger på for at holde balancen. Punktet hjælper dig til at koncentrere dig. Stræk så begge arme lige op over hovedet. Stræk armene godt igennem, også omkring albuerne. Og ret ryggen. Forestil dig, at du strækker dig ligesom en elastik. Kig lige frem. Bliv ved med at kigge på dit punkt. Og prøv at se, om du kan holde balancen. Hvis du falder, så starter du forfra igen. Sænker armene, sænker benet. Og så starter forfra med at sætte benet op. Hænderne foran brystet. Og strækker armene over hovedet igen. Stå nu her et øjeblik og koncentrer dig om at mærke dit åndedræt. Og mærk dit ben, du står på. Mærk din fod. Og mærk rødderne langt ned i jorden. Samtidig med, at du strækker armene helt op og forestiller dig, at armene er en trækrone. Nu skal du ud af stillingen igen, så du sænker armene og sænker benet. Og står et øjeblik med lukkede øjne og mærker forskellen på venstre og højre side af kroppen. Du kan sikkert mærke, at den ene side føles stærkere end den anden. Nu skal du stå på det andet ben, så du mærker, at du bliver stærk i hver side, ligesom en træstamme. Så bøj benet og sæt foden så højt op på benet som muligt. Du gør det bare så godt du kan. Sørg for, at benet du står på er strakt og stærkt. Find dit punkt og sikre dig, at du kan holde balancen. Sæt hænderne foran brystet. Stræk armene lige op over hovedet. Ret ryggen. Og igen opleve, at du strækker ryggen ligesom en elastik. Træk vejret dybt og stræk armene højt op. Når balancen er fundet, sænker du armene. Sænker benet. Og kommer ud af stillingen igen. Stå et øjeblik og mærk begge fodsåler. Mærk styrken i dine ben og dine fødder. Og forestil dig, du det her stærke egetræ, som skyder rødder langt ned i jorden.